så er vi på tur, Torten! Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men det finder vi da i hvert fald ud af. Jeg ved til gengæld, det er et sted, vi ikke vil gå glip af, Torten. Hvorfor? Så derfor skal du passe på. Jeg sidder her på den værste plads. Derfor, ja, det ved jeg da ikke. Altså, der er jo sket det, at vi på et tidspunkt kom til at bremse lidt op, og så den der metalstang, den er åbenbart. Men der var du heldig, du ikke er høj nok, Torten, at, til, at den lige havde taget toppen af håret i hvert fald, eller høretelefonerne eller andet. Ja. Men, what the hell? Hvad var det der? Er det nogen af jer hernede? Er I okay, eller hvad? Skal vi ikke lige have noget langt lys? Oh, nej! Jeg kom til at trykke på eject-knappen! Jeg er væk. Jeg er tilbage. Trykker du også på eject? Jeg skal også se, hvad den gjorde, men! What the hell? Hvor er du henne, Torten? Jeg er lige her. Nå, du er tilbage. Okay, ja. Velkommen tilbage. Ja. Tak. Vi har taget campingvognen med, Torten. Ja. Så du kan gå ind her, og så bare hoppe ud over, og så ind. Okay, så skal jeg hoppe ud over, og så... Ud og så ind. Nej, Torten! Det var min hjælp, men! Oh my god. Det var dumt, det du gjorde der. Det var faktisk lidt farligt. Ved du hvad? Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Ja, vis mig, hvordan man gør. Er du klar? Jeg er klar. Så... Oh, wow! Wow! Nej! Ah, Torten! Ah, kast et ræb eller andet! Farvel! Nej! Goddammit, mand! Ah, det er herligt. Så kan jeg gå ned heroppefra. Men ved du hvad, Torten? Ja. What? Det er jo nødgangen, det her. Nej, emergency du exit, med... du kan ikke bruge... Det er min hemmelige indgang. Udgangen kan du ikke bruge som indgang, vel? Værsgo, hop lige ud her. Er der en, der er okay der? Ej, han står og øller derhenne bagpå. Nej, Torten! Nej! Ej, det er dumt, det der. Jeg røg hånden af. Det er altså dumt, det du har gang i der. Du mener, jeg skal hoppe op igen. Det kan jeg ikke få lov til, men... Kom her ned igen. Kom med i min campingvogn. Det her, det er min campingvogn. Der er lækker køleskab her med... Hvis du bliver sulten, så er der kylling. Der er kylling i køleskabet, kan jeg så sige. Og i fryseren er der... Mint cola. Værsgo, ja, tag en tår. Rækken. Det var det koldt, det her. Hjertefrys. Brain freeze. Det var så koldt, vi fik brain freeze. Ja, okay. Men Torn, jeg har faktisk også en premium cola, så... Har du også en premium cola? What? Vi bliver... Jeg får leverbetændelse. Du er helt cool i ansigtet, yeah, men. Ja, jeg får leverbetændelse. Er der ikke en læge til stede et eller andet sted her, eller et eller andet kommer? Jeg har leverbetændelse. Hvor er du henne? Jeg har hoppet ned på de bagerste campingvogn trail. Der er en cola mere her. Hallo, hvorfor ligner du ikke svampebob mere, mand? Jeg har fået en Frederik. Nej, hjælp! Der er Torten! Nej! Hvor ærgerligt. Der er chips her. Nice. Nej, jeg kom til at drikke min cola. Det er ikke så godt. Nu får jeg garanteret igen. Yep. Ja, 100%. Jeg har fået brain freeze hernede. Du, kan jeg skubbe dig ud over, når det er nej, sådan? Nej. Du kan ikke. Hey, du der. Giv lige den her video like, hvis du nogensinde har drukket en cola. Og forhåbentlig ikke nogen af de her colaer. Så, nu drikker jeg den her Frederik's cola. Ja. Og... Mit ben! Jeg mistede mit ben! Mit ben! Hvor fik du den cola fra, min? Ligger lige her. Nej! Hvad sker der? Du døde. Hvorfor døde jeg? Er det fordi, jeg mistede mit ben? Hvorfor? Hvad er det, der larmer herovre? Nej, hvad er der sket med campingvognen? Hvad har I lavet med min campingvogn? Din campingvogn! Nej, campingvogn, Torten! Jamen, så lukker vi lige, så. Ej, jeg er død. Jeg er blevet brændt op. Nej, jeg mistede mit lemmer. Jeg drikker lige Frederiks cola igen her. Jeg skal se. Stop med at drikke Frederiks cola. Min ben falder helt sådan af, når jeg bruger den der. Jeg prøver at se, hvordan min bukselom, den er sådan helt flad. Eller min bukselom. Nej. Hey, Torten. Ja. Nå, men jeg drukker alt det cola der, skal jeg altså lige ud og tisse. Der er nemlig et toilet her i den her campingvogn. Ja, luk lige døren efter dig. Ja, det har jeg da også tænkt mig at gøre. Hallo? Hvad? Stop! Nej, hallo! Hvorfor er der... Jeg gider ikke have mere ude imens. Hallo, kom ud herfra. Okay, lad vandet løbe imens. Sådan. Men hvorfor er der et panel med stor rød knap i midten af vejen? What? Hvad mener du? Hvorhen? Vi stoppede, Torten! Hvad er det? Der er et eller andet, der er trykket på den. Booting op. Hvorfor serveren spørger, hvorfor de trykker? Hvorfor ham der 5, 6, 4, jys, han trykker på den? Watch your step. Okay, vi skal lige passe på trinnet eventuelt, Torten. Lad være med at gå her. Op på bilen! Op på bilen. Ja. Vent, nu åbner den. Vent. Nuclear missile successful deployed to your location. Torten, vi skal herind. Der kommer en nuclear missile, der lander ned her. Kom herind. Prøv at se alle de bønner. Hør, der er bønner. Der er lots of beans. Beans. Masser af beans. Genial. Ja, og så kan vi se videoovervågningen her. Vi er nødt til at have colaen med. Vi skal have colaen med. Hvor er du henne? Jeg har colaer med. Jeg har colaer. Jeg tager lige Thor og Frederiks cola igen. Jeg håber ikke, jeg mister det andet ben til gengæld. Jeg mistede det andet ben. Hjælp, Torten. Hjælp. Nej, jeg er i gang med at skaffe cola, at hun slap nu af. Torten, den lukker. Døren er ved at lukke. Hvad mener du? Nej. Døren er ved at lukke. Kom løbende, Torten. Løb alt, hvad du kan. Jeg kan ikke løbe, nemlig. Jeg kan ikke løbe, bitterligt. Du er benløs. Jeg har mistet alle mine ben. Jeg er stumt og sådan drikke sammen cola to gange. Åh nej, hun kommer ikke ind mere. Åh, okay. Måske premium colaen kan hjælpe på det.
Åh, nej, derinde bliver fladvæs. Nej, det gør det ikke. Gør det ikke. Nej, derinde der bliver fladvæs. Min colaen. Nej. Hvad der sker? Torden, kig udenfor. Kig på videoovervågningen. Hvad? What? Der var en nuklear eksplosion. En atombombe, der er sprunget lige udenfor. Alle dem, der var udenfor, Torden, de er væk. I gården. Men det vigtigste er, at vi har bønner. Og Torden, du bliver nødt til at passe mig. Bønner. Du skal passe mig. Jeg kommer ikke til at passe dig. Du skal løfte mig og køre mig rundt, og du må godt tage mig i armene. Du kan godt glemme det. Torden, men du kan ikke bare efterlade mig her. Hvorfor er der et bur herinde? Til jo, vi ses. Der er ingen, der er fanget ind i det. Det er godt at se dig. Torden! Gør et eller du kan ikke bare efterlade mig her, Torden! Du har rigeligt med bønner. Slap nu af. Prøv, hvad er det, der ligger foran bilen, Torden? Det er flere bønner. Nej. Det er jo radioaktiv cola. Tag den. Drik den. Lad mig se den. Det var dog sidst. Det er godt. Og du, jeg er selvlysende. Du går og prutter. Jeg går da ikke og prutter, mand. Det kan jeg da høre. Kan du ikke? Du går og prutter hele tiden. Kan jeg gøre mig selv selvlysende? Ikke selvlysende. Det kan jeg, mand. Kan jeg så få flere ben af at drikke? Oh my god. Kan jeg? Jeg gider den. Åh, okay, Torben. Jeg ligger bare her. Hvad er det for nogle ben, jeg har? Må jeg se mine ben? Jeg gider ikke bruge bønner som hovedpude, Torben. Ej, hvor er det godt, mand. Torben, de kører lige om lidt. De kører nu, Torben. Nej, nej. De kører uden dig. De kan ikke bare køre på den måde. Okay, Torden, vi skal finde mange flere colaer, fordi... hvad er det? Ghost Cola? Okay, kan jeg vide, hvad en Ghost Cola... Head Cola? Den vil jeg gerne have, den der. Vent, jeg er usynlig! Eller... Headless Cola! Vent, er der Headless Cola? Den drikker jeg lige. Den drikker jeg lige. Men er du ikke allerede hovedløs? Hjælp! Torden, nu ligger jeg bare herinde. Du er blevet hovedløs, så kan du lære mig. Jeg vidste ikke, at man ville decideret dø af at drikke en hovedløs cola. Jeg troede bare, at jeg ville være kun et hoved. Men okay, bum, der røg min hoved. Ja, jeg ligger over på kørebanen. Okay, I kører, okay, I kører bare afsted på min... okay, ja. Men jeg vil altså også lige være spøjse. Spøjse? Bliver du bange, Torden, hva'? Bliver du bange? Nej, men kan jeg? Vi skal finde alle colaerne. Der var faktisk en cola herinde. Er der en cola? Okay, der er mange cola her. Var der en cola? Hallo, du er ikke bare tage alle colaerne selv? Du har glemt at slukke for vandet herude, efter du har været ude. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Der er en cola der. What the hell? Jeg er en small boy cola. Er det en person, der ligger derinde? Kan jeg? Der er en cola herinde! Som man kun kan få, hvis man lige drikker en small boy cola inden. Meteor cola, hvad? Okay. Nej, jeg kan ikke lide den lyd! Løb, Torden! Den kommer flyvende efter dig. Den kommer flyvende efter dig. Kommer du bare meteorer, hvad? Jeg kan vide, hvad en meteor-cola gør. Jeg har da ikke forventet at komme sådan en spawnende meteor. Hjælp! Vent! Jeg dyrker den. Bean-cola. Hjælp! Du bean-cola? Hjælp! Nej, jeg gider ikke hjælpe dig, mand. Jeg har ikke børne-cola. Nu er det for den lyd. Jeg kom til at trykke på en knap. Hvad sker der hernede? Nej, Torden. Hvad er det, der sker? Du er ved at ødelægge det hele. Okay, du får lov til at blive dernede. Du får lov til at blive dernede. Jeg kunne godt brændende varme, man. Bean-cola. Deposit coin. Jeg ved, hvor der er mønt. Hvor er der mønt? Hvad er det her? Det er den så... Der er åbnet for lorten om bagpå. Ej, det var nok sige waste-cola. Ja, du står oven i den, kan jeg se. Okay, den vil jeg også gerne. Ej, hvor er den klam, man. Jeg skal også lige have en lorte-cola. Sådan der. Døde hjælp er det. Mig, man. Døde er jeg at drikke en lortekål. Torden, jeg kommer. Jeg løber ind foran. Det virker ikke. Løb, Torden. Okay, du er overlevet. Torden. Først skal du se mig drikke en børnekola. Se, jeg drikker en børnekola. Nej, gider ikke. Gå væk. Det smager dårligt. Jeg skidt i bukserne. Er det ikke, jeg lukker? Torden, jeg har skidt i bukserne. Okay. Du tager selv op i os. Mønten er der. Det går lige dernede under mine fødder. Jamen, så flyt dig, man. Næh. Nu drikker jeg en small boy cola her. Og så drikker jeg en ghost cola samtidig, så du ikke kan se mig. Jeg kan ikke se mønten. Så. Ligger den ikke dernede? Nej, ikke med mig. Jeg fandt ellers mønten. Så lå den dernede ved fødderne. Ej, så er der en tidsspand. Okay, kan vi ikke køre hurtigere eller sådan noget? Bot. Vi tænder det lange lys. Tisband må ikke drikkes. Så lad være med at drikke. 100p, det er ikke tis. Vent, Creeper Cola! Museum of... Du har ikke Creeper Cola, har du? Museum of Monetization. Free samples of pay to win cola. VIP armor. Sprint! Truck drive! Free samples! Jeg har fået en cola, Torden. Pay to win VIP armor. Koster det noget? Hvordan gør man? Pay to win cola. Jeg drikker den. Hallo? Hvad så pay to win, du er? Hvordan er det her pay to win? Det giver ikke nogen mening. Minus 300 HP! Nej! What? Oh my god.
Ja, kan vi køre videre? Tak. Jeg hopper lige ombord her igen. Sådan. Det er mig, der styrer. Sådan. Vi kører om 10 sekunder alle sammen. Ja, slap af, man. Nej. Hotbot, det er ikke fordi, der ligger en mønt nu. Men vi kører om 10 sekunder. Jeg tager lige en tår og pæse ud ind her. Vi kører nu. Hej, hej. Var der en cola bagved? Det har du faktisk ret i. Damn, det skulle jeg have vidst. Ja, Men jeg sagde, vi kørte om 10 sekunder. Så du var der. Se, mønten ligger der dernede nu. Hvad laver du? Jeg er en creeper. Du er faktisk en creeper. Hjælp! Du er en hjælp! Jeg er fanget ind i skuffen. Hvad for en skuffe? Luk mig ud af skuffen! Luk mig ud! Åh, fandt godt. Nej, men! Tak, Torten. Du er en rigtig god ven. Ej, det var ud. Nej! Torten, det er emergency exit, mand. Det er en emergency. Ja, vi skal ud herfra. Åh, ja. Super. Torten, stop med at luk! Nej! Nå, der er 300 sekunder imellem events. Okay, så ved vi, hvor længe det går. Var det den her røde knap, du trykkede på et tidspunkt, Torne? Jeg trykkede ikke på. Hvad er det, du trykker på, man? Jeg tror, det er den røde knap, du trykker på. Vent, der ligger en cola her om bagved. Vent, der står køb. Er det en cola? Hvad er det, vi skal købe? En UF-cola! Jeg ved, hvad den gør. Okay, men dør man bare af. Okay, det var ikke en særlig cool cola. Hjælp! Ja, vi har brændt op, man! Hvad laver du? Jeg kan ikke komme op. Torne, hvad er du inde og lave? Laver stop? Ja, hvad jeg laver ikke noget. Sådan. Det er mega farligt, mand. Ja, har du sprunget på hele vores køkken bag campingvognen i luften? Nej, hvor ser jeg dø ud, mand. Prøv lige at spise noget. Spis. Jeg spiser. Bliv ved. Spis hurtigt. Kom så. Spis. Hvorfor er der i toget, Torne? Tænd tog for lygterne. Hvorfor siger du ikke, man er eksploderet? Den tovforlygterne, Torten. Er ikke sådan dødt? Nej! Okay, jeg stiller mig helt ude foran, Torten, for at kunne se, hvad det er, vi eventuelt kører ind i. Ja, det gør jeg da også. Hallo? Det ligner en gyserfilm, det her, man. Hallo? Hvis jeg siger brems, skal du bremse, okay? Eller også, så tror jeg, at den er ved at prøve at load noget ind lige nu. Så? What? Men hvad i alverden er det her, man? Er det meningen? Hvad er det? What? Hvorfor skal vi køre bag den der? Prøv lige at hoppe over på den, Torten. Hop over på den. Torten, vink, vink, det er en parade. Du skal vinke. Halløj! Hej alle sammen, hej. Velkommen til vores parade. Det er lige Trorox, venner. Vent, man kan danse. Oh yeah. Er der en cola? Okay. Du tænker ikke på andet end at drikke og spise og alt muligt hele tiden, men... Ja, men cola er, Torten. Det er det, jeg spiller ud for. Cola er. Hej, hej alle sammen. Tak fordi I kom til vores paradeopvisning. Men kan vi vide, om de gemmer på en cola? Tror du, de har en cola her? Hallo? Hvem har en cola? De har deres cola her. Cola er. Cola er, tak. Brandalarmen gik i gang, efter du åbnede toiletdøren, efter du har været derude. Og siger jeg ikke, at der måske er noget med de gasser der, men... What? Hvad er der derude? Hvad der sker? Torten, vi bliver harassed af en motorcykelband. Hvor er de guns der, som vi skal bruge? Giv dem nogle våben. Giv mig jeres bogbox, eller I dør. Torten, giv dem nogle. Jeg har ikke flere bogbox. Jeg har vidderlig ikke flere bogbox tilbage. Jeg går ned i campingvognen, Torten, og gemmer mig. Okay. Jeg har en pistol. Hvor er der pistoler, Torten? Jeg ved det ikke. Der er nogen, der har pistoler. Ja, jeg har i hvert fald ikke pistoler. Hvorfor har vi ikke pistol, Torten? Jeg har en pistol. Okay, jeg skyder motorcykelbanden. Jeg gør det. Good. Der er ikke nok skud i den her, mand. Der er mega mange skud. Bare ramme dem i hovedet. De larmer helvede, det Torten. De har taget deres lydpotter af, så det bare larmer så meget, vi dør af larmen, mand. Okay, jeg skyder lige Dombellini herovre. Vend ham til venstre, han ved dig. Nej, Torten! Jeg er blevet skudt. Hvor er min pistol? Jeg vil have min pistol igen. Torten, motoren virker ikke længere. Hvorfor virker den ikke? Prøv lige at kigge ned i motoren, Torten. Kig lige, om der er en cola ned i motoren eller et andet. Der er ikke nogen cola i motoren. Der er så heller ikke nogen motor mere. Er der ikke nogen cola? Der er nogen, der sidder i motoren. Okay, super. Blev jeg lige kørt fuldstændig over så meget, at det kun er mit hoved, der er tilbage? Hvad er det godt? Men er det en storm? Jeg synes, det er da meget fint vejr. Det er lidt mærkeligt, at det stormer sådan. Det er sikkert, fordi vi kører med så høj fart, jo. Ja, okay. Wait. Fandt nu på, man. Jeg skal klare den her oppe. Sådan der, jeg gjorde det. Flytter, cola. Flytter. Sådan der. Cola. Jeg fik den. Buoyancy cola. Hvad, man? Er død. Og lær det. Oppe, I forsvinder. Tisoha, kom tilbage. No, jeg redder dig ikke. Nej, du skal lade være med at gå ud til ham, man. Farvel, Tisoha. What? Jeg faldt ud over, man. Torten, pas på, det er en politijagt. Det er en politijagt. Pas på, du ikke bliver kørt ned af politiet. Nej, hvad skal vi gøre, man? Hvad skal vi gøre? Okay, Torten, hvis vi får en pistol, så skyder vi ham. Okay, det er med på. Bare rolig alle sammen. Jeg har 19 killstreak. Jeg tilkalder en airstrike. Hvad? Nej, boss! Det er TNT! Okay. What, man? Åh, vi er klar. Og politiet er gone. Et Minecraft airstrike. Crazy. Det er faktisk meget sjovt at se den dernede, hvordan den bare svinger rundt lige nu. Ej, crazy. Det er der ingen andre, der ser. Jeg er både radioaktiv og heldig. Det er der ingen, der slår. Small boy. Du behøver ikke tænde lyset ud på toilettet længere, mand. Kæft, hvor kommer jeg til at spare mange penge på elektricitet. Hvem er det, der kaster? Hvorfor kaster du op, Tony? Ja, det er, fordi jeg er kommet til at drikke en forkerte cola, jo. Hvilken cola drak du? Waste.
Waste Cola. Jeg tror, det er et godt tidspunkt at drikke en bean cola, når man sidder på toilettet. Det burde jeg da ikke dø. Okay, yep. Lad være med at gå på toilettet. Okay, ja, super. Ja, oh my god, okay. Torden, kommer jeg op. Nå, med det, Torden. Jeg ved ikke, hvor det er, vi ender henne på noget som helst tidspunkt. Men af, Radar og Simad, tusind tak, fordi du så med. Og ved du, det du så skal gøre nu, det er, at du skal komme til det helt rigtige sted hen. Og det sted, det er. Og klik på den video lige der. Klik ind på den video der lige der, så ses vi i næste video, ikke også? Og så på gensyn, alle sammen. Hej, hej. Okay.